Hallo alle sammen, og velkommen til noget mere Battlefield Random. Vi fortsætter på historien. Jeg tror, vi er kommet lidt længere end sidste gang. Hvem ved? Det gør jeg sådan set. Nej. Vi skal simpelthen videre nu. Og jeg er blevet sådan lidt halvvant til CSGO. Så det er lidt mærkeligt, at man kan sigte nu og sådan noget. Nå. Shit! Okay, vi går videre. Jeg kunne ikke lige få multiplayer til at virke, så ja, vi spiller sgu. Vi spiller sgu bare Battlefield Random. Det var sjovt. Who the fuck are you, motherfucker? Ej, her var vi det sidste, var vi ikke? Look at this motherfucking city. What up? This is fucking great. Who are these VIPs? They're very important people. Significant woman and her husband. We're getting them out in one piece. That's all you need to know. I'm Hannah. Okay. My husband. Thank you for coming. Excuse me, sir. Oh shit. You speak English. Hvad så? Hvad skal vi? Det er faktisk rimelig god grafik. That's the plan. Unless you got an option, Sergeant. We're stealing choppers now. Are you done? My husband needs treatment. Oh shit. I need to buy a zombie, man. He looked like the Walking Dead. Where does it lead to, Sergeant? This is not what we need. Thank you for coming, Sergeant. Fuck that fool. So yeah. Let's go. Now. Move. Go. Ready. Oh shit, what was that? Let's go, Wrecker. Drift. Fuck det. Hvordan er det nu med løb? Åh, man kan også gøre sådan. Fedt. This doesn't work with fuck. No choice now. Okay. Fuck det, min om. Clear the way. Sir, ma'am, wait here. You're alright, you go up. Hvad med kameraet? Sergeant Wrecker. Secure that helicopter. Vi skal op til en helikopter. Oh, shit. Oh, hvad var det? Oh, en død lampe. Weapons. Har vi ikke en AK? Ikke 12. Ja, det er fint nok der. Jeg har ikke prøvet det. Det var vist ikke meningen. Secure the helicopter. Hvad fanden det sådan skal betyde? Motherfucker. I will kill you motherfuckers. Ah, chocolate. Please stop that. Hallo. Hold så. Ah! Shit. Vi skal op til helikopteren nu. Og det skal være lige nu. Åh, for helvede. Hvor er de? Motherfucker. Der er en motherfucker over der. Hey,
Oh shit, sådan her. Hvor er han? Er han død? Så var der sgu da ikke nogen grund til at gå herned. Du må hellere skynde os, gamle mand. Fuck, du kan løbe hurtigere end mig, dit svin. Skal vi herind? Hvad laver vi? Stop the wait, man. Come on! Let's go! For helvede, hvor fuck laver de bøsser? Det var sgu da ikke nogen bad idea. Det var da den bedste idé, vi nogensinde har fået. I forhold til alt jeres fucking lort. Kæft, mand. Jeg skulle da ikke bare sige jer, at det var en dårlig idé. Shit! We need to run away! Help us! Shit! Oh no! I'm dying! Fuck, han er en dårlig soldier. Motherfucker. Oh shit, et skrig. Hvor lever han endnu? Jeg tror, jeg støtter mig heroppe i stedet for. Kom nu. Hvorhen? Det er my friend. Shit, jeg kan man ikke bare trykke på den igen, så får man fuld skud? Fuck, er helikopteren henne? Nej, det er snyd! Hold, og så dør han! Fortress Tombstone 4. We need to go away. One of them in need of immediate medical attention. We are still in the tower, sir. Looking for an alternate exit. Over. Understood. Stand by. You're so messed up. Tombstone. Men ja, jeg tror, jeg vil til at stoppe sådan her. Det blev vist meget kort en, det ved jeg ikke. Men ja. Vi ses alle sammen. Hej. Let's get out of here.